VHS-bånd. Et dejligt minde fra 90'erne. Ja, lige om til dig. Dejlig VHS-bånd. Jeg sådan set læg står på række. Men, hvad er det? Kom så ind med dig. Ind med dig. Dette cover er nemlig større end normale covers. Hvorfor? De er jo den samme båndstørrelse. Så hvorfor skulle man lave en cover, der er større end normal? Det er for latterligt.